Maschina. Goddag, mit navn er André Thystrup Petersen. Jeg er 26 år gammel, og jeg er blevet adopteret fra Rumænien af min mor og far, som der bor herinde. Lad mig så sige, dengang, første gang I så mig der på en sommerdag der i Rumænien, der, hvordan var det? Åh, syd og spruttede I ligesom? Det var jo næsten mig, der så dig først, var det ikke sådan cirka? Ej, eller, det var mig, der så dig først. Ja. Nå. Det var noget med, at du skulle på toilettet, mor. Du ja, kunne ikke holde dig. Jeg havde ingen potte. Nej, jeg ville ikke, men så gjorde jeg det alligevel. Og så rendte jeg derud, og så imens, så kom du ind til far. Ja. Så stod du bare og kiggede der. Ja, allerførste gang, så vi ham. Hvor vi så André, det var... På børnehjemmet. Ja. Da de kom, en sygeplejerske eller en barneplejerske kom med ham. Ja. En sød lille dreng på 3 år og sagde, værsgo. Så var vi lige pludselig blevet forældre. Ja. Kolo. Ja. Jeg har kommet til Danmark, da jeg var 3,5 år, og har boet 2,5 år på børnehjem, og 1 år har jeg været på hospitalet i Constanța i Rumænien. Bum, bum, gazolo! Bum, bum, gazolo! Det var Rumæniens eneste atomkraftværk, der var i den by der, så mine forældre joker med, at jeg er radioaktiv. Beriger deres liv med glæde. Jeg tror, det er uran. Så har vi 2 kander kaffe. Ja. Jamen, jeg tror, vi kan lige nøjes jamen, med den her. Jamen, den der var jo tynd, du lavede til mig. Der, og den der var jo stærk. Der, i hvert fald, så den her den er til mig. Ja. Der. Og min far, han drikker kun en lille smule kaffe. Jeg brugte rigtig meget tid på at sidde og kigge på ham. Ja. Ja, rigtig meget tid har vi brugt som forældre. Det tror jeg ligesom andre nye forældre. Man har brugt rigtig meget tid på at sidde og kigge på ham, og se, at nu han sover rigtigt, og putte ham og snakke med ham og være. Vi var meget sammen på det hotelværelse i Buras. Ja. Og det var det, det drejede sig om. Altså, vi havde indtryk af, at det var et af de bedste børn hjem i Rumænien. Ja. André var meget fin i huden, og han havde børstet tænder, og han kendte en tandbørste. Det var vigtigt for ham. Men han havde ikke fået mad nok. Han havde en tyk mave. Og ligesom man ser børn i Afrika. Eller jeg har været sulten hele tiden. Altså. Første gang, han skulle have noget at spise, vi varmede sådan noget. Ja, velling-agtigt. Ja. Og så gør jeg det, som jeg tror, alle mødre gør. Man skal lige mærke på, om det nu er varmt, eller om det passer. Så tager man det op til munden og noget, og så kunne man bare se på André og tænke, så nu spiser hun det hele fra mig. Ja. Det tog han meget alvorligt. Jamen, jeg har en overlevelsesinstinkt for, at jeg skal have noget ind, så jeg kan være mæt. Og så gør det også ondt på kroppen. Det er ligesom om, at den spiser af min krop, eller den der stress, den går ind og ligesom om man har fået en ordentlig knytnæve eller en larm eller sådan slags ting der. Sådan har han faktisk, havde han det i mange år, hvor han kunne rejse sig og gå hen og kigge, er der mere i køleskabet for eksempel, eller er der mere mad i gryderne. Det var ret hurtigt, at vi fik tilbud om at komme til en læge og en psykolog, fordi vi så, at han havde nogle vanskeligheder. Og så fik vi så at vide, at han havde en reaktiv tilknytningsforstyrrelse. Ja. Der var så nogle ting, der var svære, og det der med, hvis han slog sig, eller hvis han blev ked af det, så kom han ikke hen til os, så gik han den anden vej.
normale børn, der ikke har det, de kan tilknytte sig til en eller to voksne osv. Men jeg kunne finde på at gå med hvilken som helst. Det skulle være så snart, de var lidt autoritære og noget der. Hvad hedder det nu? I var til gymnastik, og alle de andre børn, de løb hjem til deres, de skulle løbe hen til deres mor. Så løb Andrea hen til hende, der bestemte. Der skulle han lære ligesom at gå hen til forældre, og vi har stået i en butik, hvor han også bare gik med den mand, der lige var der og noget. Jeg kunne synes, at mine forældre var helt fremmede. Det kan jeg også nogle gange føle i dag, at de er helt fremmede og underlige osv. Voracino scamedoro, volatensa jubostana. Det er da godt med morgansk, når man ikke kan rigtig rumænsk. Det er jo så svært et sprog. Det er meget spredt. Det er også derfor, jeg har sådan et spredt fantasisprog. Ja. André har ikke brudt sig om det med at kramme. Nej. Og det har været rigtig svært for ham at blive rørt i det hele taget. Jeg giver en illusion om, at jeg godt kan lide at kramme, for at undgå, at der kommer noget værre ud af folk. Man kan næsten sige, at jeg prostituerer mig selv til at tilfredsstille andre på mange områder i hvert fald. Når nu vi havde fået barn, så skulle sådan barn der ligge i midten oppe i sengen, når vi skulle sove. Ja. Og det ville han ikke. Han skulle have sin egen. Nu har han endelig fået sin egen seng. Ja. Så skulle han godt nok også ligge i den. Så det er ikke mange gange, man har kunne få ham til at sådan... Nej. At det er ligesom om, det gør ondt, hvis jeg bliver kildet eller rørt for meget ved. Og sådan sagt ting, det bryder mig ikke om. Vi kender kun Andreas første tre år ud fra en lille bitte smule, der stod i nogle reporter. Jeg ser det som, at han er blevet forladt tre gange, ja, inden han kom til os. Ubevidst har jeg været bange for, været ligesom en instinkt, der har ligget dybt i mig, at jeg kunne blive forladt. Og det stresser mig, og det kan gøre så, at jeg føler mig sygesløg og har ondt i kroppen osv. Det ligger så dybt i ham, det der med... man kunne blive forladt. Altså, André forstår godt i dag, at vi er familie, mor, far, André, og André. Men der kan godt ligge en følelse af, at altså en grundfølelse i ham, som kan være usikker nogle gange.